velkommen til den her video. I dag skal jeg vise min båd. Først skal jeg lige se min far og min lillebror. Goddag. Det var far. Og nu skal jeg se min lillebrors legetøj lave ballon. Det er min lillebror. Lillebror. Han er selv lillebror. Lillebror. Og I kan se udenfor, at jeg bor i en båd. Jeg synes jo, det lige se op. Så det går så godt at bo i en båd. Og det, jeg synes, der er dårligt ved, er, at at der ikke er så meget plads i båden, når vi havde alle sammen et valg. Så faldt jeg kom med og trillede mig, når jeg sov og sådan noget. Det plejer ikke at gå godt, når jeg skal sove, men det bedste ved er, at vi har det godt nede i båden, og båden vipper, når vi sover og sådan noget. For far, han sov ikke lige sammen med os, så det synes jeg er lidt roagtigt. Tingeling. Så det synes jeg. Så kom. Og her sidder min far igen. Og vi er oppe i båden og sådan noget. Her er vores redningsvest, og det er min båd. Den er der, og vi har ligesom fået åren. Og så udenfor ser det sådan noget, der er lidt ind og sådan noget udenfor. Det synes jeg er meget pænt. Og mit flag og alt sådan noget. Og her sidder min far, hvis den lige går langt væk. Lige lidt langt væk, så kan man se hele cockpittet. Og dernede ser jeg Balder gå lidt kris. Og jeg sidder lige her lidt udenfor. Der var lige kommet lige lidt telt på. Så hvis det nu er meget varmt, og det kommer til at regne, så tager vi bare det på. Og vi har sådan en flot pude, og sådan en her pude. Og så sidder vi bare på en af puderne, der ser sådan her ud. Nu kan I se herude. Det var slet ikke sort, var det? Okay, og her har vi en sej lampe. Kan jeg se den her lyser? Godt at se, hvor meget lys den kan være. Her er Balders brud. Det kan i hvert fald ikke Balders. Nej, det var ved at sige. Og det var faktisk så at grine, fordi at jeg var ved at sige, at det var Balders brud. Det er min lillebrors. Ja. Og det er nej, men det er min far, der hedder Daniel igen. Ja. Og så ser det sådan her ud dernede. Du kan godt lide at bo på en båd. Ja. Ja, hvad er det bedste ved at bo på en båd? Det har jeg sagt. Har du det? Ja. Hvad er det værste ved at bo på en båd? At Balder, han driller. Ja. Jeg ser Balder gullig gris. Hvad laver vi, når Balder, han sover, for eksempel? Vi spiller sådan et hyggeligt spil. Som der hedder Uno, og så har vi vildkatte, vi har klodsmajor hernede i båden, og hvis I nu kigger godt efter, der er der noget serien på sofaen, og her kan I se ud igen, og det synes jeg er meget flot at kigge ud. Tak fordi I så med. Farvel.